Ja, nu er det jo altså ikke mit, der skal trække i langdrag, så jeg tror, vi er til at slutte af. Fordi at jeg kan egentlig ikke komme på så meget. Jeg kan ikke sige andet. Jo, at jeg synes, du er helt vildt fantastisk, og jeg kan huske, jeg tænkte fra allerførste gang, jeg mødte dig, du har det smukkeste smil, og du er varm, og du er ærlig. Du fortæller altid præcis, hvordan du har det, og pakker ingenting ind. Og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide dig for. Og du er så god og gæstfri, når man er på besøg ved dig. Du er god ved os alle 4 i familien. Og vi nyder ekstremt meget dit selskab. Jeg håber, at det kommer til at blive meget, meget, meget mere. Jeg er stensikker på, i takt med, at vores børn de bliver ældre, så kommer vi også til at få mere tid. Og så skal vi bare sørge for at ses noget oftere.